Prøv at høre, det havde jeg tænkt mig, det er, at vi lige skulle kigge på det en gang. Hvis... kæft, noget gammel lort, hva'? Prøv at høre, den væg, den del af væggen, den skal ned. Og så er der sofaen, jeg havde tænkt. Det er sgu ikke rigtigt. Ej, hvad er du? Det er da alt for stor til, altså der skal sidde en, medvært. Vi gider ikke. Det gider vi sgu ikke, du. Prøv at høre, alle de gamle mennesker, der har siddet i den sofa der. Det gider vi ikke. Så her? Er det ikke meget fedt? Det fungerer helt genialt, det her. Hvad siger du til bordet? Det fungerer måske meget, at man prøver at køre benene på. Det er jo alt for lavt bordet. Også meget, meget lille ham, der har det her jo. Ej, det fungerer ikke. Det virker ikke. Ind med bordet! Vi skal have bordet ind! Giv her en hånd. Ja, perfekt. Og ind med det. Ind med det. Det er perfekt. Det er perfekt. Det der, det ligner eddermame noget, hva'? God aften og velkommen til Natholdet. Mit navn er Anders Breinholt. Det er perfekt. Altså, trappetjener har man da ikke. Hvad fanden har det her, jeg ved? Hvad fanden har det? Det er jeg ved. Jamen, bare lige at kigge. Har du fået set dig om? Jeg har set rigeligt. Lad mig bare være ærlig. Bandet, skal du bruge dem senere? Ikke senere i aften skal jeg ikke. Nej, okay. Lige nu skal jeg om lidt. Sikkert, må jeg overtage dem så? Ja, det kan godt. Det er godt. Det kan du sikkert være med i den anden? Ja, det vil jeg gerne. Så lad os gå ned med i studiet. Skal vi gøre det? Kom ud på patienten, okay, Michael. Kom ud på patienten. Så går vi her. Kom. Giv jer til bordet med, drenge. Det er bare fordi, der er lidt mere plads hjemme hos dig. Vi har jo lidt mindre stil. Ja, men det kan jeg vel godt. Jeg har godt set det, at det er lidt snolde nu. Nej, ja. Så der publikum og venter med. Ja, det tror jeg faktisk, de gør. Jamen, det var ikke. Det var bare en mærkelig måde at bryde ind i det hele. Det er også en mærkelig måde, når jeg står derovre. Prøv at koncentrere mig om det, jeg skal være med.